Tusind tak, Annette. Hej Ole. Ulla Henriksen her med en lille congrats til dig. Hjerteligt tillykke med fødselsdagen. I must say you look absolutely adorable. Og det er jo nu the big 6-0 for dig, min ven. 6-0, 60 år. Og du ligner jo ikke en på 60 år. Du ligner jo en på 59 år. Og du er jo bare wonderful, wonderful Ole Henriksen. Wonderful, wonderful Ole Henriksen. Oh my god, jeg håber du får en wonderful day, hvor du får lov til at blive forkælet som en baby igennem hele dagen og får et ekstra stort glas gulerødsaft. I must say, du er stadigvæk den strammeste rapper i ponten over there. Ja, du er. Og din lille Heini, din tusch, den er bon appetit. Altså hvis man niver dig bag, så risikerer man jo at knække en negl. Så fedt er du. Ole Henriksen, hjertelig tillykke med fødselsdagen her fra Ulla Henriksen. Jeg håber, du får en wonderful day. Mm.